I den her video, der interviewer jeg Laus, som er en af vores elever i YouTube-akademiet, og han gør det altså super, super godt med både hans almindelige YouTube-videoer, men også specielt YouTube Shorts. Så jeg tænker helt sikkert, at han kan være med til at inspirere nogle af jer til enten at begynde på YouTube, eller give den ekstra skalle med jeres YouTube-kanaler. Så uden alt for meget snak, så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil lade Laus tage ordet og fortælle lidt omkring sig selv og sine YouTube-kanaler. Jo, altså jeg kan lige helt kort starte omkring mig selv. Mit navn er Laus Kelet. Jeg har et lille online marketingbureau, som er specialiseret i SEO og Google Ads og Facebook Ads. Og ved siden af i vores virksomhed, der har vi eksperimenteret lidt med YouTube-kanaler. Og det har vi faktisk gjort, før du overhovedet gik i gang med YouTube. Jeg tror, vi var tilbage i 2015 eller 16, hvor vi lavede vores første YouTube-kanal, der hedder Oxfordshire News, som var en nyhedskanal om, hvad der skete i lokalsamfundet i Oxford. Og det var ikke, fordi vi havde noget som helst relation til Oxford, men jeg er ikke så god på kamera, så jeg vil gerne lige ansætte nogle engelsktale. Altså, jeg fik en filipiner til at lave nyhederne til Oxford. Det var aldrig en stor succes. Altså, jeg tror måske en af de ting, der var lidt problemet ved den kanal, det var, at når man så sad og så de her videoer, hvor hun kom med nyhedsindslag, så var der palmer i baggrunden. Ej, hvor sjovt. Der var et eller andet, der faldt igennem der, og jeg tror ikke helt, vi havde fanget algoritmen, men det var first try. Og senere hen, så har vi så udviklet en del andre kanaler. Vi har blandt andet lavet sådan en how-to, do-it-yourself guide i forhold til alle mulige forskellige ting relateret til IT. Og det kan være alt fra gaming til hvordan sætter du en YouTube-kanal op, til hvordan afinstallerer du Gmail, eller whatever det nu er. Ikke? Små guider på 2-3 minutter, og så har vi lavet en kanal omkring motorsport, omkring enduro racing, og vi har lavet nogle skakkanaler. Det er nok her en af vores vigtigste skakkanaler, det er GM Talks, hvor min partner i virksomheden, han hedder Sune Berg Hansen, og syvdobbelt Danmarksmester i skak. Vi tænkte, det kunne sgu da være meget sjovt at prøve at se, om vi kunne få noget ud af det, og se, om vi kunne bruge det på en eller anden måde. Så vi lavede en skakkanal, som vi stadigvæk arbejder på i dag, og blandt andet også på masse inspiration hos YouTube-akademiet. Men som i bund og grund handler om, hvordan gode skakspillere bliver bedre skakspillere. Og det går fint nok. Jeg tror, vi har omkring 6-7.000 følgere lige nu, og vi får lidt visninger hele tiden. Men vi er i en udviklingsfase, hvor vi også er i en læringsfase. Og så har vi et par andre kanaler. Vi har blandt andet en lille eller det er jo faktisk en relativt stor kanal, anden skakkanal, som er overhovedet ikke relateret til Sune, men som er fokuseret på shorts-format, hvor det er lidt anderledes, og hvor vi i dag har, jeg tror, 25.000 følgere, og får sindssygt vanvittigt mange visninger, men jeg kan så også afsløre, at der er ikke særlig mange penge i det. Nej, det er så ulempeligt med det. men det er rigtig sjovt at lege med det format. Ja. Så det tror jeg lidt, det er de kanaler, vi har. Vi har også til vores vi har en stor madside, der hedder hurtigmoms.dk. Der har vi også forsøgt at lave en YouTube-kanal. Der har vi ikke været super gode til det. Men det tror jeg faktisk mere af de andre formater. Jeg tror, vi er lidt en meget interesseret i det engelsksprogede marked, og vores hurtigmoms.dk, den fungerer sgu ikke særlig godt på engelsk. Så det er der, vores fokus er, ja. Okay. Ja, og det med shortskanalen, det kommer vi ind på senere. Det er super spændende, for der virker det virkelig, som om I har knækket en koden til, hvordan man virkelig kan få mange visninger og mestre det format. Så det bliver super spændende at dykke ned i det senere. Men det lyder, som om I har været igennem en lang række forskellige YouTube-kanaler, virkelig eksperimenteret med forskellige formater og så videre. Hvor mange af de her kanaler arbejder I med nu, og hvor mange har I ligesom lagt bag jer på nogle tidspunkt? Jamen, altså, vi arbejder ret aktivt med to af dem, og det er de to skakkanaler. Og så har vi nogen, som vi sådan kommer lidt frem og tilbage til. Den der how-to-kanal, den er sådan fin, altså den ligger i baggrunden, den tjener stort set ingen penge, men den er monetized, og den ligger der, og på et eller andet tidspunkt, når vi lige får tiden og energien, så skal vi have hyret en eller anden til at kunne lave nogle fede guides. Vi er ret gode til
Vi er ret gode til den, der hedder del af, der hedder keyword research, og det kommer jo tilbage fra vores erfaring med SEO-arbejde, så der har vi også nogle metoder, vi benytter i forhold til YouTube, og så er måske en kreativ del af processen, det er der, hvor vi måske en gang imellem alder lidt efter, ikke? Så jeg vil sige, tre kanaler har vi, som vi bruger aktivt, og så resten, det bliver sådan lagt lidt væk, lidt i glemmebogen. Okay. Jeg tror mere, det er sandsynligt, at vi faktisk laver nogle nye kanaler på et tidspunkt, inden der dem frem igen. det er svært at lave med at lave nyt, når man synes, det er fedt. Det er det, ja. Hvad var det, der gjorde, at I startede de her kanaler helt til at starte med? Og starter på YouTube? Jamen, altså, vi har jo altid været inspireret rigtig meget af data, og også at finde markeder, hvor det faktisk er relativt nemt at komme ind. Og vi kom fra et ret hårdt marked, som er, hvor der er så meget kamp om at ligge på toppen af Google, og Facebook er der så mange, der reklamerer mod hinanden. Og det er ikke, fordi det ikke kan lade sig gøre. Vi har også rigtig god succes der. Men når vi så kigger på et sted som YouTube, hvor altså noget af det, vi kiggede på jo først, det var jo også det danske marked, så er der nogen professionelle i Danmark, der arbejder med YouTube? Det fandt vi så ud af, at der var rigtig mange, der arbejdede med YouTube. Det viser sig så, det var så en variant af det, der hedder Google Ads, altså det vil sige, hvor man lægger reklamer ind på YouTube. Så når vi gik ind og kiggede på, hvem var det, der arbejdede professionelt med det, altså efter vi havde lavet en del research, der var et navn, der poppede op, og det var dit. Så, ja. Og altså, nu siger jeg ikke, der er ikke mange andre, der er dygtige i Danmark, for det er der helt sikkert, men det er dem, der måske mere går ind under betegnelsen influencers. Ja. Så det der med, at man kunne komme ind i et sted, hvor der er relativt blue ocean, det var tiltrækkende, ikke? Og altså, både fordi, at YouTube jo er en søgemaskine, og det er et socialt medie. Det er de to ting. Det var rigtig spændende at kunne lege med de her ting, ikke? For vi havde en god erfaring med begge dele, måske, og jeg i særdeleshed med søgemaskineoptimering, men det var som retten mod Google. Så det der med også at kunne komme ind og lege med nogle nye algoritmer, det synes jeg var rigtig spændende. Ja. Det har altid været, for mig har interessen for mediet altid været mere interessant, end hvilket område, vi arbejder med. Så altså, det der med, at vi arbejder med masse med skak, det er sådan set et lucky punch, fordi at Sune, han er jo tilfældigvis lige Danmarks bedste skakspiller, ikke? Ja. Så det kunne lige så godt, for mig kunne det være lige så godt være noget andet, ikke? Altså, om det var, ja, om det var noget med at afbrænde dæk i baghaven, det er nok ikke så politisk korrekt lige på tiden, men det, i bund og grund kunne det være alt muligt, eller kæledyr, eller whatever. Ja. Så det var meget sådan den tekniske del af det her med at forstå platformen, og hvordan man ligesom gamer systemet. Og... Ja, det er helt klart det, der driver mig i det her. Jeg synes, det er virkelig spændende, altså, og det er spændende at se, hvad det er for nogle triggers, man kan lege med og trykke på. Det synes jeg er virkelig spændende, ja. Ja, jeg har det fuldstændig på samme måde. Så ja. Og hvor langt var du med de her kanaler på det tidspunkt, hvor du stod på mig? Jamen, vi var i gang, og jeg tror faktisk, vi havde fået monetized vores ene skakkanal der, og vi havde haft et par enkelte succeser rundt omkring. Altså, blandt andet havde vi jo den der motorsportskanal, hvor vi havde lavet nogle ting, hvor vi ved et tilfælde, fuldstændig tilfælde, havde ramt et eller andet, som viste sig at være helt vanvittigt. Altså, så fra vi har gået og kigget på den her kanal, hvor som har fået 100 visninger om dagen, måske 10 visninger, nogle gange på en rigtig god dag, 200 visninger, så kan jeg huske, at nu havde vi arbejdet rigtig lang tid, men nu gad jeg simpelthen ikke mere, så jeg lagt det væk, ikke? Og så på et eller andet tidspunkt, så giver jeg lige en med et tilfælde, lige skal sige, fordi det var en eller anden, der spurgte om et eller andet, og så siger, du kan se, hov, der stod der havde været 1,5 million visninger over den sidste måneds tid der, ikke? Hallo. Skidt der. Og det viser sig netop lige det på det her tidspunkt, hvor vi så havde en kvadratisk video inde på 58 sekunder. Og på det her tidspunkt vidste jeg intet om shorts. Og det viser sig så, at det var åbenbart
på det tidspunkt var jeg kvadratisk. Det var fint nok i forhold til, at det var næsten håndholdt. Ikke? Ja. Så den blev smidt ind i shorts-algoritmen, og den bare kørte derud af. Og jeg sad og tænkte, jeg måske skulle kunne sende noget mere. Fordi jeg fandt ud af, at jeg kunne ikke tjene penge på den, så jeg måtte da kunne sende noget mere tid på, for jeg fattede overhovedet ikke, hvordan tingene hang sammen på det tidspunkt. Nej. Nej. Men jeg tror, vi var i en meget følende del af processen. Og vi har lige flyttet en lille smule med YouTube og det her VidIQ, men de viste ikke rigtig, hvad der var det rigtige, og hvad der var det forkerte. Og også, jeg synes også en af de der ting, vi havde gjort, som jeg også synes var en af grundene til, at jeg også lette lidt efter, om der var nogen, som udbød en service som dig, det var, at jeg jo havde søgt en del rundt omkring på særligt YouTube, omkring YouTube-viden. Mm-hmm. Og hvad der er skidt, og hvad der er kanel, det kræfter ham svært nogle gange, og selv for en professionel inden for online marketing som mig, og gennemskue, hvad er det her the shit, eller er det bare en sludder for en sladder? Og jeg tror, det var der, jeg var i processen, hvor jeg var faktisk lidt træt af og hele tiden skulle forholde mig til, om jeg egentlig havde kunne stole på den viden, der var derude, fordi der er meget, og der er også rigtig meget godt, og der er rigtig meget lort. Det var sådan ligesom en af de der ting, hvor jeg tænkte, det var være rigtig fedt at kunne finde nogen at spare med og snakke med og høre, hvad han havde at sige, eller hun, eller whatever, ikke? Mm. Så det tror jeg, det var der, jeg var i processen i forhold til, da jeg mødte dig der. Ja, okay. Ja, og det, jeg er fuldstændig enig, altså det er jo det der, når man sidder, der er nogle gange nogen, der spørger mig sådan, jamen kan man ikke finde det hele på nettet? Og sådan, jo, det kan man i princippet godt. Altså alt viden er jo online, og kan findes gratis. Men det er jo så det der problemet er, at der er også rigtig meget lort imellem. Ja, det er der. Så det skal man jo sortere fra, og hvis det er det, man rammer, så trækker det virkelig en ned, i stedet for at man kommer videre i processen. Så det skal man virkelig passe på. Hvad var så udfordringen, da du ligesom valgte at samarbejde med mig, er det rigtig forstået, det her med at finde ud af, hvad var rigtigt, og hvad var forkert, eller hvordan, kan du uddybe det lidt? Ja, altså det der var altså jeg synes sådan set, det var fint, du havde kursus og det ene og det andet. For mig var det absolut ikke det afgørende. Det afgørende, det var, at du havde community. Mm. Og at der var, altså både at du stod som ekspert, men også der var en masse andre, man kunne komme i kontakt med. Jeg synes, altså fint kursus, super godt. Men det der med, når du lige pludselig står med en eller anden problematik og med røven i vandskoven der, og tænker, hvad gør jeg her, ikke? Lige kunne fyre den ud i Facebook-gruppen, eller smide dig en besked, eller et eller andet, og lige sige, er det her helt væk, eller er det genialt godt, eller somewhere in between, ikke? Ja. Det synes jeg sådan set, det er det, der var helt afgørende for mig, ikke? Altså, det er mere end alle pengene værd. Altså, det betyder så meget, ikke? Fordi også al den tid, man skal sidde og knokle med de her problematikker, du sidder med selv, ikke, og hvor mange timer du ikke sidder og bruger på det, og måske kører du ud af et sidespor. Ikke? Altså, så det der med at betale sig ind for at være en del af en gruppe, hvor du faktisk bare altså, kan spare og løse. Det er jo ikke, altså derinde, når man går ind i Facebook-gruppen, det er jo ikke bare dig, der svarer. Det er jo alle mulige andre, der har forskellige perspektiver på tingene, og kommer med forskellige baggrunde, ikke? Altså alt muligt. Ikke? Nu sidder jeg jo som online marketing ekspert, så sidder der, kommer der nogen, som måske har været i madbranchen i rigtig mange år, og sidder faktisk med nogle erfaringer, derfor man lige kan bruge en eller anden sammenhæng, hvor jeg kommer med et eller andet åndssvagt spørgsmål, som jeg ikke fatter en meter af, og så kommer der nogen med lyssætninger, jeg ved sgu ikke hvad, ikke? Så der er rigtig mange, altså det der med hele tiden at kunne få den der feedback, som er så enormt svær at udarbejde til, eller altså, jeg har jo selv siddet der, jeg har siddet med online marketing i så mange år, så jeg troede de mange første år, det var, at jeg skulle lære alting selv, og det er jo bare et helvede, det er jo så meget nemmere, hvis man kan lære tingene sammen, og det man giver, det får man som regel mange forhold tilbage, sådan er blevet min erfaring i det her, ikke? Så det der med at kunne komme ind i det her community, hvor man kunne spare, og så ligesom blive bedre sammen, kan man sige. Ja. Helt sikkert. Og jeg synes også virkelig, det er en fed community, hvor der er så mange forskellige kompetencer. Der sidder også nogle videogutter derinde, som er super stærke, og nok også i virkeligheden stærkere end mig på det der med at lave videoer, så de kommer virkelig også med nogle gode inputs, når folk de stiller spørgsmål til opsætningen og lys og sådan ting, så det er super fedt.
Har der været noget, du har lært undervejs, hvor du tænker, at det har været ekstra effektivt for dig? Ja, det har der. Altså, man kan sige, altså, hvis man skal sætte sådan et helt pinpoint ind, altså så hele den her, det der, vi har rigtig meget fokus på retention. Altså det der med, hvor lang tid ser folk egentlig taget en video. Og det er fint nok. Det er faktisk rigtig godt. Det er rigtig godt at have fokus på den her del, ikke? Ja. Problemet er bare, hvis de ikke kommer ind og ser den her video. Så det der med at sætte mere fokus på click-through rate, det vil sige, altså, hvor, når der bliver vist de her 1000 visninger af din video, om den så bliver vist 50 gange, eller om den bliver vist 200 gange, det har jo enormt stor indflydelse. Både på selvfølgelig den retention rate, du har, men også hvordan YouTube så oplever den her video og siger, at den er sgu super relevant, den viser vi til nogle flere, ikke? Og det er jo sådan det her, det sociale medie, ikke? Som ligesom går ind og siger, at den er mega god. Det kan også spille ind på selve søgemaskinen. Men det tror jeg, det var sådan, hvis jeg skal pinpointe en ting, det er at få flyttet noget ekstra fokus hen på thumbnails og titler, og hvordan vi leger med de her ting. Det er jo også en del af den her kreative proces, og det er jo der, det YouTube bliver lidt sjovt, fordi jeg ser jo rigtig mange, der er frustreret, og så tænker jeg, jeg gør jo alt det, som jeg hører, jeg skal gøre, men det er bare, mangler en lille brik i det her spil, jamen så kan det ødelægge alt for dig, så det er super vigtigt at have alle delene med. Hvordan går det så med dine kanaler i dag, efter vi har indgået et samarbejde, og I har brugt noget tid på at sidde og lege med alle de her ting? Altså, jeg synes, det går meget bedre på, eller bedre på mange måder. Jeg synes, arbejdet med processerne omkring, hvordan er det, vi styrker de her forskellige kanalers evne, det til at performe, ikke? Hvordan er det, vi arbejder med de konkrete videoer, hvordan leger vi med de her forskellige aspekter af YouTube-processerne. Det er blevet mere, for mig, mere professionaliseret, i stedet for det mere sådan følelser frem. Så det er rigtig godt, og altså, man kan sige helt konkret, så tror jeg, vores store kanaler, dem har vi i hvert fald tredoblet, firedoblet i størrelse, ikke? Siden vi lavede samarbejde med jer. Altså, vi er nok også stedet alligevel, men slet ikke samme, formodentlig ikke samme størrelse, samme størrelse, som vi har i dag. Så det har jo været rigtig gode penge givet ud der. Så har vi jo også, ud over det, så fik vi jo det her lille tip af dig med hvordan vi kunne lave en TikTok-kanal. Og det er ikke, fordi jeg ikke har eksperimenteret med det tidligere sidste år, der sad vi og lavede vores shorts skarp kanal om til en TikTok-kanal, og det gik faktisk rigtig fint, og vi fik en masse tusind visninger, og det troede jeg var rigtig fint. Så prøvede dit tip, hvor jeg ligesom fik ændret vores lokalitet fra at være Danmark til USA, og så var der altså ikke længere tusindvis af visninger, vi fik, men nu er vi oppe på, jeg tror, jeg skyder på, at vi er et godt stykke over 15 millioner visninger på den kanal, ikke? Så, hello. De der er det jo sådan en lille. Altså et eller andet sted var det bare sådan en lille sidekommentar, du kom ud med et eller andet sted, ikke? Hvor man sagde, er det det, jeg skal gøre, ikke? Ja. Og så er det ligesom, så er det lige 100 dobbelt. Jeg kan godt huske, du skrev jo ind i gruppen der, sådan, hey, hvordan var det, man gjorde sådan. Og så skrev jeg lige en kommentar til dig, og så kort tid efter, sådan, ja, men vi har allerede fået over 1 million visninger, sådan, hold da op. det gik rigtig stærkt, lige pludselig. Ja, det er helt vildt. Ja. Det er super fedt. At en relativt lille ting egentlig også kan gøre så stor en forskel. Ja. Og hvad er det, altså er det så samme teknikker, I gør brug af på TikTok, altså sådan rent content-mæssigt, som I gør på YouTube Shorts, eller hvad gør I noget anderledes der? Det er faktisk, altså det kan godt være, der er nogle ting, men altså vi genbruger indholdet, ikke? Så det er fuldstændig samme. Altså hvad der så er sådan lidt bemærkelsesværdigt, det er, at nogle gange så går det fuldstændig amok på TikTok, og så sker der nærmest intet på YouTube Shorts, og omvendt, og andre gange, så er det fuldstændig samme reaktionsmønster. Så jeg vil sige,
hvis man har en video, som man synes der er god, men har floppet fuldstændig på YouTube Shorts, så prøv den stadigvæk på TikTok, ikke? Altså det er ikke sådan, at du bliver smadret i algoritmen fuldstændig, hvis du ikke har en succes der. Den tager den op og siger, okay, den her, den var sgu god, ikke? Hvis den synes, den, altså, hvis reaktionerne er til det, ikke? Ja. Så det jeg tror, altså der er forskel. Der må være forskel, fordi vi kan jo netop se det der med, at der er nogle mønstre, som bare er, altså, hvor vi har 1,5 million visninger på en video på TikTok, og så har den 3,000 visninger på en tilsvarende kanal på YouTube, og omvendt, ikke? Altså, det, ja. Og det giver ikke mening, umiddelbart, men det gør det jo nok et eller andet sted, ikke? vi har bare ikke lige gennemskuddet den, ja. Nej, jeg kan fortælle, at jeg har oplevet præcis det samme. Det er virkelig spøjst, og der må være noget med algoritmer, der er lidt forskellige, eller publikum, der måske reagerer lidt forskelligt efter platformen og sådan noget. Så det er lidt sjovt, at man kan have en forventning om, okay, den her performer godt, og så på en platform, der er det måske ikke så godt, den performer alligevel, og man tænker, så gør den nok heller ikke på de andre platforme, men så poster man den på for eksempel TikTok eller YouTube Shorts, og så bum, så stikker den bare af. Så det er lidt sjovt nogle gange. Ja. Har I prøvet at poste dem på Instagram også? For de har jo også det her Reels. Nej, det er faktisk en af de områder, vi endnu ikke har leget rigtig meget med. Altså nu vil jeg sige, vores område, altså der hvor vi har leget med det her, det har også været, været skak. Og der har jeg nok en fordom om, at Instagram ikke er det største medie. Altså det er faktisk, altså både TikTok og særligt YouTube, de er faktisk kæmpe medier inden for skak, og så er der faktisk et tredje medie også, som er Twitch. Det er også kæmpestort inden for skak. Altså jeg tror, når vi kommer efter Counter-Strike og et par andre af de helt store spil, så er det faktisk skak, der kommer lige efter der. Ja. Men ja, Instagram er sådan en fordom, jeg har. Det er den hvor jeg bare tænker, det er nok ikke skarpt. Det kan være, og det er nogle gange de der åndsføje fordomme, når man tester dem, og gør det modsatte af, fordi alle andre har den samme fordomme, ikke? Så lige pludselig eksploderer det fuldstændig. Fordi... Ja, lige præcis. Det kan være, at alle har tænkt det samme, og tænker, men så skal jeg ikke på Instagram, og så, når der så endelig er en, der gør det, så stikker det helt af. Det ved man aldrig. Det kunne være en sjov test, men det kan jo altid komme til. Hvis der sidder nogen nu, for jeg ved jo, der er mange, der har siddet og både overvejet mit forløb og det her med at springe ud i YouTube. Hvad har du nogen råd til dem? Ja, altså i forhold til at overveje det her, så tror jeg, altså den centrale overvejelse i det her vil jo være, altså hvor meget kan du håndtere selv? Hvor seriøs er du omkring, og rent faktisk gerne vil bruge din YouTube-kanal til at måske kunne gøre din interesse til noget måske lidt mere professionelt, altså noget, du måske kan leve lidt mere af, få en biindtægt fra, eller et eller andet. Og så gå ind og sige det her, jamen altså, hvis jeg nu har det her, hvor meget tid og hvor mange ressourcer skal jeg bruge på at gøre det her selv, og hvis jeg nu tog over i Jakobs YouTube-akademi, hvor meget vil jeg sådan set kunne reducere den mængde af arbejde og den mængde af udfordringer, og måske også komme længere end det jeg kunne selv. Altså det tror jeg er det helt, helt centrale i en overvejelse. Det var det i hvert fald for os, ikke? Altså, og der var det faktisk lidt en no-brainer. Altså jeg ved kraftigt, hvor mange timer man bruger på at lære de her ting selv, ikke? Og også hvor mange blindgyder man kan gå ned af. Og i den altså, og der er det jo et eller andet med at finde ud af også, altså for nogen vil det måske bare være intimiderende, og man skal måske føle, at man skal udlevere noget af sig selv, men hvis man gerne vil det der med at dele og på den måde også få noget tilbage, og måske få noget endnu mere guld, end du overhovedet regnede med, at du kunne få tilbage. Fordi altså, du har altid nogle vinkler, som du er fuldstændig blind for, og det er vi alle sammen, ikke? Og dem får du lige pludselig en eller anden, som jeg sagde lige før, der, ikke? Så der er en eller anden gut, der har forstand på lyssætning eller lyd eller et eller andet, som lige kommer ind fra siden og siger, jamen hey, har du tænkt på, hvis du lige flytter den der mikrofon lige 3 grader, eller lige trykker på den knap, som du ikke vidste, der eksisterede inde i en eller anden setting, ikke?
Altså alle de der ting, det er sådan nogle magiske ting, som bare lige kan give dig en upgrade, du ikke aldrig ville selv have tænkt over, ikke? I hvert fald for mit vedkommende, kan jeg sige, ja. Sådan noget det. Så jeg vil sige, den vigtigste overvejelse, det er jo netop den der med, hvor langt kan du komme selv, versus hvis du nu tager det her og investerer det nu koster at være en del af YouTube-akademiet, i forhold til, hvad du egentlig altså, kommer til at bruge timer og det ene andet på selv at arbejde med det her. Det tænker jeg tit er den helt centrale overvejelse, plus de ting, du får ud over, som du ikke selv vil kunne lære, uanset hvor mange timer du brugt på det selv. Det tror jeg sådan lidt af den her overvejelse. Det er ikke sådan en eller anden one-liner, jeg kan lige komme her med, men jeg tror netop den der overvejelse, det er den refleksion, jeg synes, der er det væsentlige, det er netop det der med, altså at det her entaget tjener du på at være en del af YouTube-akademiet, eller er det bare en udgift? Og for mig at se, at det slet ikke er en tvivl, men altså det kommer jo også an på, hvor du er henne, ikke, i processen. Så det vil jeg sige, det vil være min refleksion over, om man skulle vælge det. For mig tog det omkring 30 minutter, før jeg havde besluttet mig. Ja, og det er en rigtig god overvejelse. Der er jo rigtig mange overvejelser, man skal gøre, når man skal ud og investere sådan noget, og opgradere sin egen skills og evner og sådan ting. Og jeg har altid været stor fan af det, og det er også derfor, jeg blandt andet har lavet sådan noget online læring der, så... Jeg kan også kun bare anbefale det jo, sjov nok. Så ja, men det er i hvert fald en super god overvejelse, og jeg synes, jeg er helt sikker på, at seerne bliver super inspireret af både at høre dine tanker og din rejse, så jeg synes, det er super fedt, du har haft lyst til at tage det interview. Hvis du ikke har andre ting, du gerne vil sige til seerne, så tænker jeg egentlig bare, at vi skal til at runde af. Jeg ved ikke, om du har andre. Altså, som lige afsluttet, kan jeg sige, altså der er jo ikke, altså, hvis man overvejer, om der er nogle alternativer til Jakob, altså vil sige, i hvert fald i Danmark, der er der ikke nogen alternativer til det her. Altså, det er der ikke. Og de der kurser, man kan tage på alle mulige andre platforme. Altså, vi er helt hernede. Altså, det er helt andet. Så altså, hvis du skal finde noget, der er et alternativ, så skal du i hvert fald ud på det internationale marked. Så i Danmark, Der er det Jakob og YouTube Akademiet for at få det her. Altså, der er slet ikke nogen der er slet ikke nogen tvivl om det, eller nogen debatter, der jeg tror heller ikke, der er nogen, der vil prøve at opponere mod det. Så det er i hvert fald lige en vigtig overvejelse, hvis det er, at du sidder og tænker, jamen, jeg vil hellere have konkurrent. Der er ikke nogen konkurrent. Altså i hvert fald ikke i Danmark. Så det vil være en sidste kommentar. Og det var altså alt for det her interview med Laust. Jeg håber virkelig, at det var med til at inspirere dig til måske selv at starte en egen YouTube-kanal eller komme med i vores online-forløb. Hvis du godt kunne tænke dig at se nogle af vores andre interviews, så kan du klikke her og se nogle af dem. Og ellers så ses vi bare i den næste video.